Så skal jeg spørge dig. De der hængelås der, hvad betyder det? Vi holder månedlige møder. Nu her har en youthgruppe så valgt at skal holde med i aften. Programmet i dag, det er, at vi kører en lille velkomst. Vi præsenterer os for hinanden, så vi ved, hvem det er, vi sidder i rum med. Alle er velkomne. Dem, der er her, det er lige fra nybegynder af. Der er en, der er lige kommet fra et kursus. Der er nogen, der har arbejdet med det i 4 måneder. Der er andre, der arbejder med det i 10 år. Kører som regel med et fast emne, og så kører vi med en case. Jeg har en case til jer. Brugerne har en hjemmeside, de gerne vil have vist og have noget feedback på, så de har noget at arbejde videre med. På nuværende tidspunkt findes der 5 youthgrupper. Aarhus, i Kolding, i Odense, Sorø og herinde i København. I de kategorier, der er. Kategorier. Generelt så holder alle youthgrupperne, de holder gratis møder. Du kan godt se, at du siger, at du også har prøvet det. Jeg har også prøvet det. Jeg føler mig ikke helt dum. Det eneste, du skal have med, det er dit gode humør.